Aujourd'hui là c'est Maïko. Ouvrez le monde. Nous faire un jeune. Aujourd'hui là c'est Maïko. Ouvrez le monde. Nous faire un jeune. Aujourd'hui là c'est Maïko. Ouvrez le monde. No, nobody else would have a bushbuck like that. No. Nobody. Okay. Nobody else would have a bushbuck like that. Only you. Carlton's yeah. Bushbuck. Yeah. Thank you. Okay. Og her der sidder jeg så med et smuktrofæ af en bushbuck. Og vi var på jagt op i bjergene, man kan se bagved. Efter klipspringer. Og ja, pludselig spotter vi en stor flot bushbuck neden for bjerget. Og jeg må sige, at det her det er nok den mest spændende jagtform, jeg nogensinde har været på. Og skal skyde bushbucken 120 meter, sådan set skudt lodret ned. Og det var simpelthen bare for spændende. Og jeg fik skudt og fik sat en velplaceret kugle. Og bagefter må jeg sige, at jeg fik så meget bukfeber, så jeg ikke tog at stå ud på bjergkanten mere. Det var for spændende. Chris så jeg, den faldt, og det så jeg dog nok selv, men he saw it, and they said, good shot. And here it is, my bushbuck. Very, very nice bushbuck, and it's special. Yeah. And it's up in the mountains, and we did some work for it. Yes. Very nice. Very hard work, yes. Very hard work. Men, utrolig spændende jagtform. Yeah. Thank you, Chris.